Ja, så er der fisk på. En god laksvest. Han tog lige en ordentlig tur rundt. Efter en halv times fiskeri, så tog den dybt ned. En typisk mørk farvet laks, vil jeg tro. Men rimelig pænt. Det er sådan cirka en halv time siden jeg startede. Og den går dybt ned der. Jeg tog den sådan lige midt ud i strømmen. Og det er dejligt at mærke en fisk efter et stykke tid, jeg har været ude, men ikke rigtig fået noget, men nu er der åbenbart en på linen. Vi vil se, for den stiller sig noget dybt der. Stiller sig sådan lige lidt på tværs dernede. Det er ikke rigtigt, den vil op og ned, men nettet er klart. Så må vi se, om vi kan få den ind, eller hvad der sker. Den står helt fuldstændig stille, den ene nu der. Det er ligesom den ikke rigtig ved, om det skal gå op eller ned. Nå, godt, den skulle lidt op ad igen der. Jo, den er til det en god fisk. Og så en måned mellem 5 kilo, vel? Trækker godt til dig. Det blev måske min første laks herude. Den ved. Den er ikke i nettet endnu. Hun er lige så stille derude midt i strømmen. Og det er rimelig dybt. Hold op, hvor den bare står, man. Den er simpelthen en rigtig god fisk, ser det ud til at være. Sker i hvert fald til en 10 pund.
sgu ikke sådan lige at få op da. Det er en god en. Det er en rigtig god. Kommer sgu til at arbejde for det. Helt sikkert det er en laks, efter jeg kan se. Jeg tror det er en laks. Men det får vi at se, hvis vi er heldige at få den op. Det er i hvert fald en god en, efter jeg kan se. Øj, den er flot. Den er rigtig flot. Det er en, der kommer til at fylde den op i en eld, i hvert fald, hvis den kommer ind. Han facetten, den står lige i strømmen hele tiden. Jeg kan lige se, at den kommer lidt op. Ja, han kommer lidt op igen. Han er sæt stor. Det er også en god laks. Ja. Og den er ved træt. Det er svært at se, hvordan den lige sætter jo. Ja. Efter jeg kunne se, så satte den vist godt nok. Men man ved sgu ikke, før den kommer ind, jo. Ej, det var sådan en god laks her. Han kom sgu lige ind, du. Nu må vi heller lige få den ind på land. En rigtig fed laks, mand. Ej. Den er bare så flot. Den er bare flot. Ej, en laks, mand. Den er bare fed. Den er bare fed. Jeg vil lige finde
Jeg tog den slikker. En god kamp. En god kamp af en god laks. Og fluen den sidder jo helt nede i halsen der. Ja, den sidder godt langt ned. Den sidder godt langt ned i halsen. Det er en rigtig fin laks. Lad os se, om vi kan finde målebåndet. Se, hvor lang den er. Det er en laks på 86 cm. En dejlig fight. Ja, hold kæft en fight dog. Og så på ja, og så lige på fluestangen dog. Nej, jeg kan ikke med flue. Og den sidder jo, prøv at se det, den sidder jo satme godt nede. Den er fandme fået fat. Den har simpelthen bare fået fat langt dernede, du ved så. Og sådan der, jeg kan godt sige det, det var en med ryg i der. Den 86 har lige målet. 86. Ja. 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 Ja, ja. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Jeg har lige snakket med en her. Han er lige gået op, og han har ikke mærket en skid. Og så tænker jeg nok, ja, men hvad fanden, man skal jo lige ud og prøve lidt, ikke også? Nej, jeg skal lige se, om jeg kan lukke det til at tage et par billeder. Jeg tror lige, jeg skal, fordi jeg kan sgu ikke komme til at få den der kroghue, så det må lige komme ud og komme hjem. Den sidder sgu så langt ned i. Jeg skulle da nok have, om jeg har noget her lige kan, om jeg lige kan få den ud. Jeg har jo krogløser. Hvis der er noget.
Ja, den kan sgu... Nu lige klipper der, den kan sgu... Ja. Nej. Ej, jeg tænkte, at det her... Det er jo et fint vejr også, og... Ja, jeg tænkte, det Ja. rigtig noget rent i dag. Nej. Skal jeg lige have en pakket ud. Det er jo altid... Og nu fik jeg jo lige optagen på mit kamera heroppe også, jo. Heroppe med dansk. Ja, nu ved jeg ikke rigtig, hvor mange det er tilbage af laks, men jeg regner ikke med, at kvoter er opfyldt endnu. Ikke helt. Er vel? Det er en laks. Det er fandme godt. Ja, det er. Skal vi se. Se du sgu. Bare her, og så det er sådan til at... Det skal udløse, eller? Nej, det er så til zoom, ja. Og så trykker du bare på den bredde, jo. Ja. Vi skal nok lige have sol lidt i... Jamen den skal I. Skal bare se, vi skal bare lige tilbage igen. Nu kommer den igen. Jeg kan altid lige se, hvordan de blev. Ja. Ja, vi prøver lige at tage et hiv med vand. Okay.